Har du nogensinde drømt om, hvordan det må være at leve blandt fiskene på havets bund? Nu får Svipperens venner lov at prøve det for alvor. Plum! Jeg ved. Pølsehest. Tidevand! De finder en hemmelig tunnel, der fører til et mystisk hus. Det der sted, det er simpelthen for fedt. Og en tosset professor. Lad mig vise dig, hvordan man blander fiske-elixir. En magisk elixir vender op og ned på deres liv. Hvis du ikke får modgiften inden under 40 timer, vil du forblive en fisk for evigt. Stella, Svip. Hvad skete der? Jeg blev til en vandmand. Vi blev fisk. Det er bare optur, mand. Jeg har endelig gennemskuddet dig, Plum. Jeg kan se lige gennem dig. Når du er færdig med at være så sjov, kan du jo finde modgiften. Modgiften? Men drikken, som kan forvandle mennesker til fisk, kan også gøre fisk menneskelige. Hvad var det? Jeg kan tænke. Nej, mig jeres finder. Tidevandet er vendt. Børnene er væk! Han var den eneste, der kendte formlen. Fortæl mig, hvor de er! Hvor er mine børn? Du har den sidste elixir. Giv os den så. Vi skal bruge den for at blive mennesker igen. Stik af, I to. Hey, krabbe! Et storslået undervandseventyr. Fangerne! Undslipper! Arrester dem! I kan ikke engang bruges til sushi. Selvfølgelig, chef. Jeg mener nej, chef. Hvad gør vi nu? I kan dø. Du kan ikke tage Sasha med dig. Farvel, Sasha. Vi kommer aldrig til at trække vejret igen. Du er så skide negativ. Jeg er super Svip. De dumme fisk. 3 minutter igen. En forrygende, fantastisk og fornøjelig musikalsk dansk tegnefilm af internationale proportioner. Hjælp, jeg er en fisk. Æd den udulige krabbe og spis det selv, når du er færdig. Kommer